danske skoler og børnehaver er et nyt begreb på vej ind. Det hedder flow. Hvad er det? Flow, det er en psykologisk tilstand. Jeg kan mærke på eleverne, at de er flow, når jeg har svært ved at komme ind til dem. Flow, det er en oplevelse af at være fuldstændig fordybet i en substans, på en måde, så man glemmer tid og sted. En tilstand, der er præget af koncentration, engagement og fordybelse og virkelyst. På Errigtø Centralskole kæmper en 7. klasse med at få deres biler til at køre hurtigst muligt. Når de går helt op i opgaven, glemmer de sig selv. Hvad er det for en tilstand? Det er en rejse væk fra en selv og en koncentration om noget andet end en selv. Men samtidig er det også en udfordrende tilstand. Det er ikke det samme som afslapning eller nydelse eller lykke. Lærer Thomas Rose arbejder med innovation. Thomas Rose lægger grunden til flow-oplevelsen i klassen gennem tydelighed. Når børnene har et mål at stile hen imod, så har de også større fokus på selve det, de er i gang med. Og det betyder også, at opgaven den bliver overskuelig for dem. Og når opgaven den er overskuelig for dem, så oplever man jo også, at så er det nemmere at engagere sig. Hvor lang er vingen om året? Den er nede fra bagvæggen, og så de to søjler, der er næsten oppe ved rundellen. Der går den streg over gulvet. Der skal I hen til. Så det er... Vi skal se, hvor lang tid det tager, så vi kan sætte den efter det. Ja, ellers skal der bare være en, der griber den nu. Ja, det kan vi godt. Ja, så skal vi bare sætte den. Men I kan jo gå ud og prøve den nu. Se, hvor lang tid tager det at køre den der. Okay. Få det. De havde deres kasse med byggemateriale. De havde fået udstukken distancen, de skulle køre. Og så var det egentlig bare at få lavet den hurtigst mulige bil. Eleverne tester gearingen for at optimere bilens hastighed, men det er svært både at gøre den hurtig og få den til at køre lige. Der er meget, man skal i skolen, og det er svært at komme i flow. Så hvad skal der til for at komme i flow? Vi spurgte Frans Ørsted. Der er 5 generelle ting, man kan gøre. Den første handler om klare mål. Der skal også være nogle klare rammer. Match mellem udfordringer og kompetencer. Så er der noget med tilbagemeldinger og en eller anden grad af uforstyrrethed. Når børnene har et mål at stile hen imod, så har de også større fokus. Vi ved, hvad det går ud på. Der er ingen af ungerne, der gider at spille computer, hvis ikke de ved, hvad det går ud på. Der skal også være nogle klare rammer. Kommer I med? Jeg behøver ikke gå og tænke på, hvornår skal jeg være færdig? Hvordan skal det se ud? Hvem skal jeg gøre det med? Hvilke materialer skal jeg bruge? Gruppe 7, er I klar? Ja. I starter der, og så kører I op forbi den streg mellem de to piller heroppe. Når opgaven den er overskuelig for dem, så oplever man jo også, at så er det nemmere at engagere sig. Folk kommer i flow, når det er sådan, at udfordringen, som man står overfor, den matcher ens kompetence, eller færdighed, eller kapacitet. Yes. Det hjælper ikke ret meget med klare mål og klare rammer, hvis ikke vi er udfordret. Enten skruer man ned for udfordringerne, så man kommer tilbage i en effektiv lærende tilstand, eller også så vokser man med opgaven hurtigt, så man er tilbage i flow. Tilbagemeldinger. Det er også vigtigt, at der er en eller anden form for oplevelse af, at det går for os. Okay, nu er I nået hertil, men hvor er I så gået i stå? Kunne man måske se situationen fra en lidt anden vinkel? Kunne I gøre det på en anden måde? Den kræver. Hvorfor? Fordi den kan stå skæv. Det her er jo okay. Presset den her op. Ja. Den står knæver. Og så drejer det ikke så hurtigt rundt, som det ellers kan gøre. Hvordan får du den så til ikke at gnave dernede i? Jeg tror faktisk, I har løsningen der. Det er godt gået super. Så man er sådan lidt en provokatør og sådan, ja, i gang sætter, så man kan stille de der trælse spørgsmål, som får en lidt i gang. Så er der så yderligere en faktor, der handler om en eller anden grad af uforstyrrethed. Flow er jo med til at holde forstyrrelser ude, men der er også en eller anden tærskel ved os alle sammen. Jeg kan mærke på eleverne, at de er flow, når jeg har svært ved at komme ind til dem. Når det er sådan, jeg prøver at gå rundt og vejlede, så kan jeg se, at okay, her, der går det simpelthen så godt. De er slet ikke interesseret i, hvad der foregår rundt om dem. De er faktisk kun interesseret i, hvad der lige er omkring teamet. Og så kan jeg godt se, at nu er det vist på tide, at jeg holder mig lidt i baggrunden, og så bare måske lytter lidt. Flow lyder som en god idé, men er der ikke nogen problemer ved flow? Jeg mener, at der er en fare for, at man får en forsimplet forståelse af begrebet, at man tror, at man kan bringe det på en simpel kogebogsopskrift, og at man kan gøre det til en pædagogik. Det kan det ikke holde til.
Det er et værktøj, det er noget viden, som man kan lade sig inspirere af, som man kan anvende i mange sammenhæng, men det kan ikke bære at blive gjort til centrum for pædagogikken. Det kræver noget af os. Det er ikke det samme som at læne sig tilbage og bare opleve et eller andet eller nyde noget. Vi skal selv være aktive. Vi har en tilbøjelighed til ofte at vælge at lægge os i en zone lige under flow. Behagelig, koncentreret zone, men ikke flowgenererende, lige under flowzonen. Flow er altså hårdt arbejde, som til gengæld kan give os sublime oplevelser. Vi spurgte Hans-Henrik Knob, om der ikke er noget, man bare skal. Noget kedeligt. Jo, det er der selvfølgelig. Og så må vi jo så se at komme igennem det. Og der kan man så vælge, om man vil komme igennem det på en trist måde, eller forsøge at lade der gå sport i at komme igennem det der, der er det kedelige. Så man i virkeligheden glemmer, at det er kedeligt, når man så er i gang med det. Og det har man altså mulighed for ved for eksempel at bruge de her principper om flow, altså sætte sig nogle mål og sætte lidt timer på og fokusere og sætte en sværhedsgrad, der virkelig presser en op til niveau, ikke? Og glæde sig over hver lille yes. Og det kræver noget disciplin. Ofte er folk tilbøjelige til overspringshandlinger for eksempel. De bevidst forsøger at forstyrre sig selv, fordi de kan bare ikke holde sig samlet om det der kedelige. Så kører det! De skulle få lavet en bil, der kunne komme hurtigst fra A til B. Det er jo motivation nok til at give den alt, hvad den kan trække, og komme til at arbejde sammen som et team. Det så vi også hurtigt resultater af. Der var nogen, de fik slet ikke det til at du, og det var de jo dybt frustreret over, da de så så, at nogle af konkurrenterne, de bare drønte derudad og kørte måske dobbelt så hurtigt som dem. Og så fandt de lige pludselig ud af, okay, vores køretøj skulle måske have været lidt anderledes, men da vi har altid en deadline, en tidsfaktor på, så kunne vi simpelthen ikke nå det. 3. Prøv lige at kigge ned på den. Så er det okay. 3, 2, 1, start! Og der kan man se, hvor vigtigt det er at gå op i det, fordi lige pludselig, så var de jo fuldstændig væk i deres arbejde. Og i stedet for at tænke, åh nej, nu har vi givet op, nu taber vi. Så gør man alt i sidste sekund for at lige få tilpasset sin bil, så man også lige har en chance for at kunne være med i finalen. 12 sekunder og lige en chat. Så 12,53. Det er en meget lærerig situation at være i, fordi når man er totalt fokuseret på substansen, så indebærer det typisk, at man er optimalt udfordret. Og det at være optimalt udfordret og totalt fokuseret på substansen er selvsagt et helt generelt pædagogisk ideal, hvor man kan forvente en meget høj grad af læring og faktisk også en ganske høj grad af kreativitet. Fordi den der pressede situation, man er i, når man er i flow, indebærer, at man laver mange fejl. Og dem skal man lære af og finde på i forhold til, og det er i sig selv et kreativt mode at være i. Den kom ikke over. Desværre. Den ville ellers have været inde på en fjerde plads eller sådan noget. Og det er også lidt af det, vi arbejder med, når vi taler innovation. Det er at prøve at komme op med nogle løsninger. Og løsningerne, de kommer jo ikke bare ud i det blå, men de er meget mere nemmere ved at komme, hvis det er sådan, at man har nogle motiverede elever, som virkelig er fordybt og væk, kan man sige, i det, de laver. 3, 2, 1, nu! Okay. Det var hurtigt. Super, drenge. Vi har nogle super motiverede elever, som lige pludselig kan gå i dybden med det, som vi arbejder med. Lige pludselig har fundet svar på ufattelig mange ting, eller kommet frem til nogle rigtig gode løsninger, som man overhovedet ikke har regnet med. Det, der har været vigtigt her, det er, i stedet for at bare læse frem til den, så har de skulle nu hjælpe hinanden i deres teams med at løse opgaven, så de får en forståelse af det, ved at siden man sidder og lave forsøg og lave om og eksperimentere. Og på den måde, så er jeg helt sikker på, at de vil kunne huske det fremover også. Det at få flow, det giver samtidig også en fællesskabsfølelse. Så sammenholdet i en klasse bliver altså også meget højere. Det er rigtig sundt, det her med at glemme sig selv. Der er et rigtig gammelt ord i psykologien, som sådan forener mange forskellige psykologiske tænkninger. Det er det her med, at den sjæl er syg, der kun ser sig selv. Den selvforglemmelse, som er i flow, er med til at trænge den der selvoptagethed tilbage. Så føler man måske, at man har lidt svært ved nogle ting, så har man stadigvæk prøvet at få en succes i en gruppe og få anerkendelse på det, man har lavet. Og på den måde, så har man automatisk også i næste projekt en anden energi, frem for at hvis man kun har fået nederlag. Så jeg synes, noget af det, der er lige så vigtigt, at de lærer eller får med, det er den her fællesskabsfølelse. Men handler fællesskabet kun om børnene? Hvis man får modspil fra eleverne,
så bliver man også selv ekstra motiveret. Så det er jo sådan lidt et gensidigt spil. Så er jeg motiveret, så bliver eleverne tændsikker også. Og er eleverne motiveret, jamen så får jeg også et ekstra gear at give af.